Så står man sandt lige og keder sig lidt. Fed nok at kede Anderborg. Men der er, noget, der er sket noget, der er fedt. Det er det med hjorten. Det smager psyko godt for fanden. Det kan jeg bare elske. Bare vævende, bare hammer, bare jægermøster. Man bliver sund af det, og det er det, der er fedt. Yeah. Det kan folk lide. Folk lige kan lide jæger. Yeah.